Vi er ude på, på en halv times morgenløb, og det bliver... vej tilbage. Det betyder så også, at vi har medvind nu. Det er noget bedre. Det var overraskende svært at filme med venstre arm. Det er som om, jeg kan holde den mere stille med højre. Det er nok også den, jeg træner med, kan man sige. Så er det ved at være officielt, at Christine og vi er på vej hjem. Nu har vi afleveret vores cykler. Ej, hvor ser jeg smadret ud! Jeg kan godt forstå, at Christine spurgte, om jeg er en lille smule træt. Fordi det ser da ikke så kønt ud. Men nu er vi på vej ned til morgenmad. Gør jeg lige sådan her, så man kan se mig. Det blev til 6 km. Jeg kan lige smide et billede af træning. 6,1 eller andet. Og det var egentlig bare lidt ligesom, da vi kom herned. Kom ud og ryste benene, basically. Så nu skal vi ned og have noget morgenmad, inden vi skal hjem af. Så får vi altså lige det sidste sol op mellem skyerne. Det er ikke forfærdeligt meget, så det er ikke ligefrem det bedste vejr. Altså jeg vil sige, det er stoppet med at regne. Christine og vi har lige været ned og svømme i 47,5 minutter, så 2300 meter. Det er den sidste træning på Fuerteventura ferien. Jeg skal lige have min trøje og alt det der. Det ligger her. Vi har fået alt ud af det, synes jeg. Hvad siger du? Ja, det har vi godt nok. Citronen er blevet presset, og det har været dejligt. Nu skal vi op og i bad og pakke sammen. Det er jo helt sindssygt. Prøv lige at se det vejr her, vi skal flyve i. Hold nu ferie. Og jeg hader at flyve i forvejen, så det bliver nok... Der er det meget godt ikke at være en kvinde. Det ligner en helt hårtot, det der. Nu har jeg også fået en lille goodiebag med. Med et sandwich og en masse frugt og en bar. Er der også en bar dernede? Og en chokoladebar. Jeg ved, om du har fået det samme. Nogle juice. Ja, der. Så ligger også en.